Velkommen til at aktivere din indre gps hjertesvister. I det her forløb vil du gå fra tvivl og overtænkning til trygt at sætte en ny retning i livet i tråd med din essens. Når vi med vores sind prøver at regne den ud, hvad er det, det nye liv skal indeholde, hvordan kommer vi derhen og lægger planer, så bruger vi vores rationale, vores analytiske problemløsning, som kan være god til mange ting men den er dog begrænsende. Og den er meget linær. Og du kender det nok. Det ydre liv, omstændighederne, de skifter hele tiden. De forandrer sig. Livet er foranderligt. Så derfor skal du have aktiveret den her indre GPS, så du styrer indenfra. For det kan være, at din rote lever dig ud på alle mulige retninger, som din hjerne ikke kan forholde sig til. Den vil bare næste step, og så bliver den forvirret, når det ikke sker. Så derfor skal du have det her KPS, som kan hjælpe dig med at sætte retningen, når du er i tvivl, så du skaber indenfra. På den måde kan du også skabe et liv, der er trådt med din essens, dine værdier, din indre kerne, og på den måde ikke brænde ud med stress eller depression men leve et liv i tråd med din essens. For at virkelig at aktivere dit hjerte og sætte den her nye retning, så skal du i det her forløb igennem tre moduler. Allerførst, så skal du fyldes op af kærlighed. Du skal virkelig mærke, at du er kærlighed. At du vibrerer for hjertet. Du får varmet den her muskel op og virkelig kan mærke, du er kærlig skaberkraft. Derefter så skal vi have aktiveret din øh, GPS og finde al den visdom, der er i hjertet. Og sidst men ikke mindst, så skal du have sat en ny retning, din hjertevej. De værktøjer, du får på det her forløb, er nogen, du kan blive ved med at bruge løbende. Det er en vedvarende proces at bruge din indre GPS, bruge dit hjerte til trygt at uh, træffe beslutninger i livet. Så meditationerne og visualiseringerne og øvelserne er nogen, du kan tage frem løbende årene frem, for at du bliver ved med at leve et liv efter dit hjerte. På lige fod, som hvis du skulle Skabe et sundt liv med kostomlægning. Så skal du blive ved med at finde opskrifterne frem på de sunde, nærende måltider. Så er de her værktøjer altså en vedvarende proces, som du har til evigt eje. Du kan downloade dem på din telefon og have dem, så du lige kan kontakte hjertet, når du har behov for det.